din test skal nok gå over. Og en test vil aldrig nogensinde være der for evigt. Allah Jalla ala, han har lovet os i Koran, og når Allah Jalla ala lover noget i Koran, så betyder det hvad? Så betyder det sandt. Allah han siger, inna ma'al usri yusra. Sandelig med besvær kommer lettelse. Og en lært, han plejer at sige, en katastrofe er ligesom en sky. Den skal nok passere. En alim han sagde, en katastrofe er ligesom en sky på himlen. Den skal nok passere. Har I nogensinde set en sky bare blive på himlen for evigt? Det findes ikke. Han siger hvad? Han siger, at en katastrofe er ligesom en sky, der passerer. For når vi virkelig tror, at når vi gennemgår en katastrofe, at vi tror, at den vil være der for evigt, så har vi misforstået, hvem Allah Jalla ala er. Fordi Allah Jalla ala, han har lovet os, at inna ma'al usri yusra, at sandelig med sværhed kommer lettelse.